Hvor er du fra? Hvor jeg er fra? Ja, er du sort? Er du hvid? Er vi røde? Er vi blå? Jeg mener, vi har vores helt egen farve. Min pointe er, tak til Folketingsgruppen. Stort tak til dig, Martin. Tak for ikke, med streg under ikke, at gå i regering. En regering, hvis pels er fedtet ind i en arrogant ledelseskultur. Kære Folketingsgruppe, tak for, at I holdt stædigt fast i jeres, i vores, i Radikal Venstres integritet. Hold fast, hold i, hold ud. Vi bliver kun stærkere.